Vi er en masse forskellige lærere fra forskellige frie skoler, og til dagligt der holder vi jo morgensang med vores elever, men det har vi jo ikke mulighed for lige nu. Så derfor vil vi komme og holde morgensang for jer. Godmorgen. Og ligesom eleverne, så kan I heller ikke løbe nogen steder. Nej, så. Men vi står her, fordi at vi støtter bevarelsen af aftaleretten og den danske model og håber på reelle forhandlinger. Og det springer til den vaskeægte del af morgensangen. Nemlig den næste sang, for den handler nemlig om at bygge bro. Det er den sang, der blev brugt, da Storebæltsbroen blev indviet. Og det er jo meget konkret med en rigtig bro, der bliver indviet. Men her vil vi godt op i et andet lag, i et mere symbolsk lag. Jeg er dansklærer. Ja, man kan det. Og det handler om de reelle forhandlinger, vi rigtig gerne vil bygge bro til. Så vi håber, I vil synge med. Tak fordi I sang med før. Og hvis I ikke kender den, så lærer I den hurtigt. Ikke mig så. Jo. En lille land, et land med sol, et land med dit.